Så er vi på tur igen. Og den her gang det er stadigvæk i Simonsvold, men nu er vi gået op ad sådan en vestlig dal. I går gik vi på den østlige side. Her har vi ikke gået før. Og vi er igen på fri fantasi. Så vi har kigget lidt på All Trails. Og kan se, at der er masser af stier heroppe, så vi går den vej, vi synes det er lidt spændende. Og op vi går. Vi har faktisk gået opad hele tiden, siden vi startede. 200 meter, tror jeg. Ja, vi er i cirka 500 nu, tror jeg. Men det kan være, at de giver på det i den anden ende. Ja, 200 meter op på 3 kilometer. Og det er heldigvis sådan en stigning, der er til at have med at gøre. Så er vi kommet op i 700 meters højde. Ja! Yeah! Og nu går det lige ud. Ja. Hvilket er dejligt, fordi det er faktisk bare gået opad i 5 km. Så nu er det bare... Lige nu er det walk in the park.
Så fik vi gået dagens etape, og den blev faktisk 19 km cirka. En rigtig, rigtig flot tur. Det er ret smart det der med at starte med at gå meget opad, fordi så kunne vi faktisk det meste af tiden derfra var det sådan en svag nedstigning. Så det var ret fedt. Og nu skal vi på værtshus. Det er også ret fedt. Det har vi fortjent. Er det godt, Thomas? Det håber vi. Det ser godt ud. Det man får, når man bestiller en skinkesnitsel, så får man sådan et bjerg. Så er vi lige ved at være klar til at køre hjem den her gang. Det har været den fedeste tur. Altså hvis man godt kan lide natur og godt kan lide at vandre og sådan noget, så skal man til Schwarzwald. Det er simpelthen så smukt hernede, og der er så mange vandrestier og vandremuligheder, så man kan aldrig gennemføre. Nå, men nu vil jeg smutte hen og hjælpe med at pakke de sidste ting sammen. Hej hej.